Hej og velkommen til den allerførste unboxing video fra eReviews.dk. I dag er det et lille smart Bluetooth tastatur fra Sandberg vi skal kigge på, og lad os prøve at se hvad der gemmer sig i æsken. Der er simpelthen et lille tastatur og et USB kabel. Du trækker lidt den af. Derudover en lille manual og en fin konkurrencefolder. Lad os prøve at se på selve tastaturet. En lille sag. Fylder ikke ret meget. Dansk layout, eller nordisk. On-off knap. Knap til at connecte til din computer. Og USB-stik, som bruges til opladning via din PC. Det var alt for denne gang. Fuld anmeldelse kan findes på eReviews.dk.